Ja, men tænk til dem, så I kan jo næsten regne ud, hvad vi skal til igen. Vi skal til at spille mere 911 Operation. Prank call our criminal affair around the world. Nå, og vi har noget police force her, og vi skal højst sandsynligt, fordi I kan få købt nogle flere betjente. Kunne det være rigtig godt, tænker jeg. Så skal vi have noget equipment, der har vi nogle bedste, så det er perfekt. Så har vi har faktisk en del penge, så vidt jeg lige kan se, så det er godt, at vi skal til at overveje, om vi skal bruge dem på noget. Hvordan ser det ud? Alle vores læger har et kit. En læge er faktisk være god. En læge med her, og så equipment her, så kan vi få sådan nogle kasser her, og de gør bare, at de her er hurtigere til at reparere ting. Så det vil vi egentlig gerne have, så vi prøver ligesom at få nogle bedre mennesker, i stedet for nødvendigvis nogle flere mennesker. Det tænker jeg i hvert fald godt kan betale sig i det long run. Equipment, nej, så skal vi have noget mere staff og en brandmand, yes sir. Og jeg ved ikke, hvor meget jeg gider at gå op i, hvor der kører og sådan noget. Equipment's perfect. Equipment, så skal vi have dig derovre. Det kunne egentlig godt være, at man skulle til at gøre det på den tid, spørger Markus. Jeg tænker bare lige, hvis der er nogen, der er meget dårlig til at køre som hende her. Ja, og så er der bare ham lige ved siden af, som bare er verdensmester i at køre. Øj, hende er hun altså heller ikke for god. Vi skal lige sørge for, at de rigtige mennesker på de rigtige poster. Fordi dem, der ikke er ret gode, kan sagtens få god til noget andet. Det er bare ikke så god til at køre, og det kan godt have lidt betydning for, eftersom at det er den forreste, der kører, så vidt jeg har orienteret. Så driving til klaren til godt, driving klaren til fint til at starte, så prøver jeg. Nå, ja, godt, hvordan har vi det? Vi skal have nogle betjente herover, og så skal vi starte duty. Så kan jeg jo så få lov at sidde og se, hvad fanden jeg ser ved YouTube igen. I can't be going there. Oj, jeg fandt lige ved noget der, så manglede. Sådan der, perfekt opad. Skal have noget lægebil og noget herovre. Yes. Hvad det er, det er Broking on Fire, og det er det Drink in Public, så det er lidt ligegyldigt. Vi skal have... 911, what's your emergency? My car was stolen! When was your car stolen? Just now. I've seen those thieves driving away in my car. Send somebody to catch them. Skal vi have en adresse? Where did this happen? Jeg skal have en adresse. In the middle of the street. Yeah. While I was standing at a red light, he just dragged me out of my car and drove away. Det er simpelthen lige tør for at sige, hvad jeg gør. Address. What's the address of where this happened, sir? It happened at 345 Officer Road. Vi har noget politi. Ja, yes, plates. Okay, I'm going to need your license plate. Can you give that to me, please? It's... What color is your car? Purple. What type of car is it? It was a van. It was a van. So how many suspects did you see? There were two of them. We're notifying the officers in the area now. They'll see if they can find your car. Thank you. Goodbye. Requesting air to... Ja, så det får vi højst sandsynligt fat i, kan jeg lige se her. Jeg har politi på vej derhen, det er godt. Skal jeg en læge herhen? Så skal vi så ikke også noget herhen, læge. Hvor fanden er de under ild hen? Okay, nu, nej, så bliver de bare skudt ned, altså. Der er det altså lige vores politi, de er fandme klar. Hvad er det her? Det er en gunshot wound. Hvorfor fanden har han fået gunshot wound? Beating, okay, det kan vi godt vente med den der beating, så det tror jeg godt kan gå. Vi skal have læge herover. Nu er vi også læge herover. Vi skal have noget politi klar snart. Hvor fanden er alt vores politi henne? 911, what's your emergency? Herover. Yeah, hello. I don't really know how to say it, but... Yes? I think my husband...
cook. I thought women liked men who could cook well. I think he makes drugs. Ah, all right. Why do you think so? Well, I found weird containers filled with some stuff in our cellar, and they stink pretty bad. I have no idea what it is. My husband's a chemist, but why would he need that? Can you check what's inside the vessels, ma'am? The kind of smells you're getting off of the containers? Just get going and look to it. Yeah, sure. Nej, just get going and look to it. Fuck! Nej, pis. Oh, it smells funny. Damn. I need you to send someone here now. Hold da kæft, det var sgu noget voldsomt pis med noget. Vi skal have en adresse. Fuck, det var en fejl. Det var forkert gjort det der. Vi skal have læger. Vi må ikke have nogen ambulancer, der står stille. Epileptisk attack. Hvorfor har vi så meget brug for læge? Det kan jeg slet ikke hjælpe til. Skal vi have dig derhen nu? Brandbil derovre, det vil vi godt tage. Please transport needed, der kan vi lige sætte dig der, det kan vi lige så godt få brugt. Og så skal vi have læge her, han. Ja, det der attack, kan jeg vente en lille smule nu. Please transport. Så kan du godt køre det ikke hen til nærmeste politistation. Der er han. Okay, vi har en ambulance her, der er klar. Vi har noget politi, der skal... Ja, her har vi også. 911, what's your emergency? Ah, det er dejligt den der, for så skal jeg ikke til at reagere på den. Does he have any visible injuries? No, I think he's not injured. Is he breathing? Yes. Breath smells so bad. Er han too? I guess you could leave him then. Okay, thanks. Det er da også hans, så det kan vi godt lade være her. Reporting. Godt, du vil udgive en bøde der. Water's on my way. Waiting for order. I'm listening. Head right away. On my way. Got injured. Going to hospital. Brand. Understood. Ja, og der er det til her. Vi skal have en frik ambulance herhen. Ja, det var jo meget klart. Så skal vi have en ambulance derhen. Så skal vi have politi dernede efterhånden. Waiting for order. Head right away. Så skal vi have en ambulance derhen, og der har vi heldigvis en ledig. Det er dejligt. Du er ved at løbe til, at du skal bruge police transport. Nej, det skal du faktisk ikke engang, så det er rigtig dejligt. Så skal vi lige tjekke, at det der går perfekt. Der er noget brand her, men det bliver svigt, når vi har lyst til at sige. Oh my god! Oh my god! Sir, what's happening there? My daughter! Du er ikke tilfreds. What happened to your daughter, sir? Why did you do that? My little girl. Oh, found her. She's dead. Rip. Okay, sir, we're gonna get ambulance on the way. Have you checked her pulse? Yes. There's no pulse. Piss. Ain't pulse. Det er ikke så godt. Do you know what happened to her? Drugs. There are syringes all around her. Someone gave her drugs. Now. What's the address you're calling from? I'll send a patrol there. Please stay where you are and try not to move or touch anything. Okay. Injured on board. Hvad prøvede han at sige gud, eller prøvede han at sige goodbye, men fik ikke rigtig sagt goodbye. Meget uhøfligt egentlig. Den er jo folk right til, der er folk right til. Der er endnu en brand helt derovre. Er det en brand? Det er klart. Det er sådan en way. Åh, shit. Mere el her. Har jeg politi? Yes, vi har politi ledet, så skal du derovre. Så skal vi have en ambulance. Jeg tror også, en ambulance er nødvendig.
Og det er en dobbelt afstand, så du har ikke tid bagefter. Wrong radar, Eva. Det kan du faktisk godt tage. Officer down! Hvad i al guds navn sker der? Okay, der var nogen noget væk. Hvad fanden var det, der er sket der? 2247 West Monroe. Her må jeg lige sætte videoen efter. Hvad fanden i al helvede var det, der var sket der? Okay, så kan vi ikke hjælpe her. Så skal vi have dem der. Det var ikke ret rart. Godt så. Shit, jeg nåede ikke at se, hvad fanden der stod, men der skete der. And done, Philly Bow Wow. Heart attack. No action was made in time. Chilled brief. No action was made in time. Unconscious man. Skulle vi have sendt politi derhen, eller hvad fanden? Conversation unavailable. Ja, okay, det var også forkert. Jeg tror, jeg skulle bede hende om at gå til politistationen. Nå, det blev ikke fyret. Det er positivitet. Men ved du hvad, der er også positivt, at I så med i den her episode. Tusind tak for at I så med, og jeg siger...